noget rødt så? Nej, man kan ikke gøre noget ved det. Jeg er 90% i miljøet. Okay, jamen vil det sige, at du faktisk ikke bliver reddet? Nej, jeg bliver ikke reddet i stormer, og jeg kan heller ikke bruges som avls tyr. Nå, hvorfor kan du ikke det? Fordi ikke nok, så er jeg tog Tina Lund min førlighed. Hun nakkede også mine klunker. Jamen, nu vil jeg spørge dig, hvordan ser fremtiden ud på sådan en handicap-hest som dig så? Ja, jeg vil skyde på, at jeg bliver til håndsæbe inden for et par år. Det er jeg meget, meget ked af at høre. Tak skal du have. Men jeg spørger dig nu, har du ellers noget inden i dig, som du gerne vil have med? Ja. Okay, det var så ikke måske lige det, jeg tænkte på. Men jeg vil spørge dig på en anden måde. Har du noget inden i dig, som ligesom presser sig på? Ja, der er faktisk noget, jeg går og gumler lidt på. Vil du sige, hvad det er for noget, du gumler på? Ja, jeg går og gumler lidt over, hvem tør egentlig røv på mit kirk, nu da han har brækket begge arme. Jeg tror, vi lader det her være aftens sidste spørgsmål, og nu har vi alle sammen fået lidt at gumle over, ikke sandt? Og jeg er tilbage igen. Tak til Cecilia.